Sådan ser det ud, når Dart Connect bare er åben. Det første, man trykker på for at afvikle en kamp, som vi nu skal her på lørdag, trykker du på Play. Derefter trykker du på Local Play, den øverste. Der er en prik her. Jeg håber, I kan se den. Det er der, hvor jeg trykker. Så kan I følge musen eller min finger. Så trykker I Quick 501 Single Ind ud. I behøver ikke at tænke på, at der står Best of 3, for det er ikke relevant. Det vælger man efterfølgende. Der. Så vælger I 2 spillere. De navne, som skal spille på lørdag, har jeg registreret ind på tabletten. Men nu er det en test eller en forklaringsvideo, så vi vælger spiller til venstre, der på venstre side, og spiller til højre på højre side. Det bliver i dette tilfælde XX imod ZZ. Herefter går vi op og trykker på Bull Up, den grønne her, og så trykker vi, hvad der skal spilles. I anden division spiller vi første 3 bedst af 5 legs. Vi trykker derfor på 5 legs, 3 wins og continue. Herefter vælger vi, hvem der skal starte, og det er selvfølgelig den, der har hjemmebane. Det vil sige, på den ene bane er det DK26, og på den anden bane er det modstanderen. Og i vores tilfælde vil det så selvfølgelig være DK26, så trykker jeg på det navn, der tilhører DK26-holdet. Og i dette tilfælde er det så XXX. Trykker vi XXX, og så er kampen faktisk i gang. Der er nogle shortcuts. Bliver der scoret 100, så kan du bare trykke 100. Bliver der scoret 140, kan du trykke 140. Bliver der scoret 180, trykker du 180. 41, så er der ude i venstre 41. Bliver der scoret 19, triple 13, triple 14, hvis det skulle ske, og det måske tager lidt tid at regne, så kan du lynhurtigt trykke på 19, så kan du trykke på plus, så kan du trykke på 13 gange 3 plus 14 gange 3, fordi at det er en triple. Var det en dobbelt, kunne du trykke på gange 2. Herefter trykker du bare Enter. Så er der scoret 100. Spørg vedkommende efter 2 pile, hvad vedkommende har tilbage. Personen har ramt triple 20. Det er 60. Du kan også trykke 20 gange 3, hvis det var det. Og vedkommende har ramt triple 18. 18. Og 18. Sorry. Den tager det ind om mig. Trykker vi undo. Der gjorde jeg forkert her. Så siger vi 20 gange 3 plus. Så det vil sige, at man skal altså trykke 20 gange 3, hvis man skal plusse et andet tal med. Plus 18 gange 3. Nu er der brugt 2 pile, og så står der her, vedkommende har indtil videre scoret 114. Og vedkommende har lige nu, med en pil i hånden, 206 point tilbage. På denne måde kan du altid tjekke, hvis vedkommende spørger, hvad vedkommende har tilbage, hvilken score han eller hun har tilbage. Så går vedkommende efter en 19, lad os bare sige det, så behøver du ikke at slette det hele, så trykker du bare 19. Plus 19. Enter. Vedkommende, som har 121 tilbage nu, laver en triple 20, en 20'er. Vedkommende laver 20, 20, grøn bull, det vil sige score 65. Så trykker du på 65. Bum. Vedkommende, som nu har sit kast og har 187 tilbage, laver 171 score. Eller 155, et eller andet. Lad os sige, at vedkommende har 16 tilbage. Så trykker du først på 16, og så kan du gå hele vejen op her, hvor der står 171, og trykke her. Det vil sige, det er altså modsat af DDU's. Her trykker du først, hvad der er tilbage, og så trykker du på scoren heroppe.
Hvis det var forkert regnet, så kan du på hvilket som helst tidspunkt trykke på det. I stedet for at trykke på back, så kan du trykke på 171 og taste den nye score ind. Fordi det var altså ikke en triple 19 den sidste, det var en triple 19, triple 19 og en 19, det vil sige 133. Så kan du trykke 1, 3, 3, enter. Nu har vedkommende 54 tilbage. Denne person lukker 56 på 3 pile. Der kan du som normalt trykke 56, enter, og så kommer der 3 flights op, hvor du vælger, i det her tilfælde kommer der 2 flights op, så vælger du enten flight 2 eller 3, alt efter hvor mange pile vedkommende brugte på at lukke. Men i stedet for det, kan du også bare trykke, når vedkommende er kastet og lukker på 3. pil, så behøver du ikke at trykke 56, så kan du bare trykke på 3-tallet. Sådan der. Confirm. 1-0. Og så er det det samme show igen.